Hvad så sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag, der skal vi simpelthen sidde inde på strandet, og det bliver altså super, super sjovt. Det er første gang inde på strandet i meget, meget lang tid, så jeg håber virkelig, at I vil nyde videoen. Gå ned og smid et like, hvis I kunne tænke jer flere af de her videoer. Det er i hvert fald trolling inde på strandet, ja, det er altså ikke folk, der har gjort i virkelig, virkelig, virkelig lang tid. Faktisk er det helt op på omkring 2 år siden folk sidst har gjort det. Eller måske længere faktisk. Så jeg håber virkelig, I vil nyde den her video og tage godt imod den. Vi sidder i hvert fald sammen med Julie herinde på strandet, og hvis I ikke allerede har joinet strandet, så kan I join serveren via strandet.net. Vi ses bare inde i videoen. Hej hej. Okay Julie, vi har altså fået det her rank ting, et eller andet, sådan så der vi kan troll herinde på strandet. Og jeg tænkte lidt, skulle vi gå ned og troll nogen? Så vi har det her, der hedder anti-item, og det gør altså, at folk ikke kan samle noget op eller droppe noget, hvis det er, vi giver dem det. Så har vi anti-jump, og det giver sig selv, så kan man ikke hoppe ind i spillet. Vi har auto-walk, så kan vi sætte dem til at gå over til en anden person, så begynder de bare at gå. Client-side-fuck, så bliver alt bare sådan virkelig mærkeligt. Man ser bitrug rundt om en og sådan noget. Vi har cobweb, det gør bare sådan, så man går i cobweb og... Crazy inventory og demo og lidt forskelligt. Ja, vi får det at se i videoen i hvert fald. TP Julia. Bum. De to, der kommer gående her. Yeah. Jeg synes, vi skal tage Likely Puncher. Troll. Vi skal lige kunne se ham. Kan vi ikke lige komme ind til ham? TP Likely. Men, ej, okay, så går de ud. Kan ikke lige blive stående der? Kom nu. Okay, hvor er han henne, derinde? Vi kan troll ham Travis, der han er på den anden sidste linje. Den anden sidste linje? Ja, han har det der Alex skin. Der er Likely også. Okay, jeg prøver lige at gøre noget med Likely Punch. Så der, han kigger kun ned i jorden nu. Han står altså inde i cellen, så han kan altså ikke åbne hans kister nu. Jeg prøver lige at tippe ind til ham. Prøv lige at se ham. Nej, han relogger. Nej. Nej, okay. Så tror han, det virker. Er du klar? Hvad skal jeg sætte på ham? Sådan, han hopper. Sådan, han hopper. Nej, det er ikke godt. Ikke noget, der vi står inde i cellen. Men vi kunne sætte den der client-side-fuck på ham, så bliver alt bare mærkeligt omkring ham, så kan han slet ikke se hans kister. Okay, jeg har gjort det nu. Nej. Okay, han kan altså bare se bitrug og sådan noget udenom sig nu. Det her, det bliver det mest mærkelige, han nogensinde har set. Jeg ved, hvad han tænker. Nej, og han kan vist ikke engang gå, fordi der er bitrug foran ham og sådan noget, der bare bliver placeret sådan helt random. Prøv at se chatten. Og det sjoveste er, at andre spillere kan nemlig ikke se. Nej, så for os, så ligner det bare, at han ser sådan mega dum ud og bare render rundt her. Ej, han skal jo starte nu, han tror, det er et problem. Oh, nej. Skal jeg tage det af ham? Okay. Ja, så se, om han lige kan sådan gå lidt ud af det. Ja, okay, jeg har taget det af ham nu. Ja, okay. Mit sæt er fuld. Der er stof rundt omkring. Han skal slå på det nu, før det forsvinder vist. De griefer min celle. Han skal altså relog. Ellers så forsvinder det der altså ikke fra ham. Han har altså stadig alle hans kister, og der ligger altså de ting i, der gerne skulle være. Så han mister altså endda på det her. Der må han selv lige finde ud af. Skal vi hoppe videre? Okay, Oliver. Vent. Hvor er han henne? Det er Steve skin. Anden øverste linje. Ja, han er der. Okay, vi skal lige over til ham en gang. Prøv den der Batman, hvor han rider med. Ja, er du klar? 3, 2, 1. Okay. Han prøver bare at komme af den, det kan han ikke. Ej, hvad er det vand til? Okay, jeg prøver at tage den af ham nu. Ja. Han skriver ingenting. Det må da forvirre ham sindssygt meget, det her. Okay, hvad kan man ellers gøre ved ham? Hvad er der? Jo, eller vi starter en demo på hans skærm. Skal vi gøre det? Ja. Falder han ikke ned endnu? Jo, han gør. Ej, hvad er det, han fik okay, den lukket? Den regner han ud hurtigt. Okay, der kommer altså en løbende heroppe. Det er frit jul. Skal vi gøre det? Ja. Okay, og vi tager... Hvor er det der tomatskin henne? Det er der. Okay, vi skal lige over til personen. Frit jul. Batman. Nej, okay, der er en, der skyder efter. Nej. Okay, kom med en eller anden reaktion i chatten, please. Jeg tror ikke, han nyder bare turen. Hvorfor er der ingen, der undrer sig over det der? Han kommer bare flyvende. Skal vi skylde ham nok for hack lige om lidt? Okay, nej. Skal man tage den af ham? Okay, der forsvandt den fra ham. Og nu bliver han angrebet. Ja, hvor var han henne? Han var der. Okay. Nu står han og shifter til folk. Jeg laver den der, der hedder zoom spam på ham. Okay, gør det. Sådan her. Åh, nej. Så zoomer den hele tiden. Nu gør den sådan her på ham. Sådan hele tiden. Kører sådan ind og ud med FOV'en, hvis det. Det er virkelig irriterende at kigge på. Sådan virkelig meget. Han relogged. Nej, hvad? Okay, vi skal altså over til de næste, og det skal altså lige siges, folk er altså ikke vant til at blive trollet på strandet her, fordi at på strandet, der bliver folk normalt ikke sådan lige trollet, så det er altså noget lidt nyt for dem, det her med, at der ligesom er noget troll herinde. Men Julie, jeg tænkte, skulle vi prøve at hoppe til hjemmevand dengang? Fordi at det er et rank, det er der, hvor jeg virkelig har været i gang, så...
det kunne være meget sjovt, hvis vi kunne finde nogen heroppe i Tjøl. Okay, der... Mr. Garb. Ja, jeg skal prøve, at Tjølen hjælper. Okay, han kommer altså løbende. Hvad kunne man lave ved ham? Sådan et kop... Skal vi ikke prøve at se, hvor han sådan løber? Ja, ja, kom lidt, prøv det. Han er der. Okay, prøv at se ham nu. Nej, hvad? Ej. Ej, han er altså forvirret nu. Prøv at se, hvor langsomt han går. Stop. Kæft af, Mr. Garo. Okay, skal vi prøve at fjerne det fra ham? Ja, så prøv at se, om han løber hen i hans hytte. Så kan vi gøre noget derovre. Jeg har altså fjernet det. Okay, sådan der. Pas på, Garo. Åh, der er altså min celle, altså. Han har meget øjne. Det er ret sej. Prøv lige at se her, Julie. Der er faktisk et Garo-sign. Der er et Garo-sign, det er sådan lige inde i min celle. Men kan man trolle sig selv? Det kan man vel godt. Jeg kan lige prøve mig med den, hvis der er. Ja. Det er det. Jeg prøver lige at bruge et jumpscare på mig. Nej, vent, det kan jeg selv også. Okay. Jeg prøver lige at gøre det. Det ser altså sådan der ud. Og så kommer den altså bare sådan lige pludselig frem på en skærm. Det er virkelig irriterende. Og vi kan også lige vise de andre, nu hvor vi er i gang, ikke? Den der client side fuck, den kommer vi lige til. Jeg tænker lige at vise den. Men det kan muligvis godt være, at jeg skal relogge efter det her. Så jeg prøver lige at bruge den. Okay. Så vi kan se her, at... Ej, hvor er det mærkeligt det her. Det er virkelig slemt. Fordi... Der er bare soul sand og obsidian og alt muligt omkring mig, og det bliver bare ved med at spawne ind, og det forsvinder altså ikke igen. Hvis du højreklikker på det, kan du godt få det tilbage til det normale. Men det sker altså ikke rigtigt. Og det er simpelthen sådan her, det ser ud. Det er virkelig forvirrende. Jeg prøver lige at tage dig af mig selv. Ham her. Hvem er du ved? Han er også på øverste linje. Julie 100p. Okay. Men jeg tror, han står FK. Ja, det kan vi hurtigt finde ud af, om han gør. Det var... Den der. Yeah. Vi prøver bare at sætte den der headbanger på. Åh oh, nej. Han jammer bare lige ind i hans hytte. Nej. Han bevæger sig. Og så på at gøre, så han også hopper. Så danser han også bare derud. Nej, og så til sidst med et spin. Nej, han lukkede. Han lukkede. Nej. Nu kan han lige igen. Okay. Nu sker der ingenting. Vent. Okay, vi sætter det der på ham, hvor han ikke kan samle op. Ja. Hvor er han henne? Ej, nu er han jo helt nederst, det er rigtigt. Ja, han er den ned. Anti-item. Ja. Okay, han kan altså godt plante, men han kan ikke få lov til at samle noget af det der op. Han kan jo ikke droppe hans item, så han kan ikke få lov til at samle det der op. Hvad skriver han? Kom nu. Prøv at se, han har endelig fået ned om hurtigt over tid, så. Men han kan ikke få lov til at samle det op. Ej, han smadrer søvnsandet, og det kan han heller ikke samle op. Nu er han stuck. Julie, han er stuck. Ej, det er også nederen. Det er faktisk meget nederen for ham, det der. Jeg sætter ham til at... Hvad skriver han? Hvad skal jeg sætte ham til, skal vi se? Jeg sætter ham til at spinne. Åh ja, god idé. Ej. Han skal komme med en anden reaktion, kom så. Må lige at se ham. Ej, hvor sætter det. Ej, han er lukket. Nej. Jeg ved ikke, om det forsvinder fra ham, når han lukker ind igen, så. Jeg ved ikke, om han lukker ind igen, egentlig. Det kan være, han giver op på spillet nu. Åh nej. Ej, jeg håber, han lukker ind igen, fordi ellers mister han det der soul sand, jo. Vi kan ikke engang give ham det igen. Jeg har lige samlet det op. Så kan vi lige gemme det, hvis han lukker. Han er inde nu. Okay, nu så han det nok, fordi jeg lige droppede det. Tjøl. Hvor er Giffel henne så? Han er sådan en af de nederste række. Åh, han er der. Okay, jeg sætter cup-up på ham. Må lige se, hvor langsomt han går. Oh my god. Lasse fix. Han tror, det er Lasse. Okay, du er klar? Nu sætter vi ham til at spinde os. Prøv at se, han smadrer cup-upet for at komme rundt. Nej, hvor er det. Prøv lige at se ham. Ej, hvor ser det dumt ud. Okay. Jeg burde gerne. Prøv at se nu. Prøv at se nu. Nej. Nej, hvor er det vanvittigt. Ej, hvor er der mange kyllinger. Ja. De ender med at dø, hvis det er han får dem til at suffocate. Nej, de dør. Jeg kan flyve, skriver han så. Ah, det tvivler jeg på. Måske på en flagermus. Men så kan du heller ikke flyve mere. Det er ikke mange spillere, der kan sige, at de har prøvet. Nej, flyve på en flagermus. Jeg tror bare, han nyder turen. Johnny Cola, tak for Rick. Han skriver også bare, se mig. Nej, hvad? Og... Nu er vi kommet over nu. 100%. Nej, hvad hacker? Er der en, der skriver, lol? Nej. Tænk, hvis de prøver at dræbe ham nu. Han flyver bare væk. Skal vi få ham ned igen? Ja, okay. Ej, alle kommer over til ham. Okay, vi sætter speed på ham. Er du klar? Nu kan han altså flygte.
Åh nej, hvis han først kommer op på land, han er lynhurtigt væk. Det er vores skyld det der, hvis han dør. Så det er godt, han kan flygte. Ej, okay, prøv at se det der. Han bliver 100% anmeldt. Alle sammen, der ser med lige nu. Hvis I ikke allerede har gjort det, så kan I smide kæmpe like på den her video. Fordi at, så betyder det altså, at I gerne vil have mere af sådan noget her trolling her. Og så kan vi altså godt forlade det. Nu burde han være nem nok at finde. Ej, folk løber efter ham. Okay. Jeg tager den lige. Jeg skal bare tage det af ham igen. Boom. Okay, vi skal næsten lige... Vi går ham hurtigt. Så. Kæmpe fordel. Bare slå den igen. Ej. Jeg tror dog, det er team. Ham der I vil give. Ej, han løber bare ned selv i gangen. Vi bliver nødt til at fjerne det fra ham. Han udnytter det. Ja. TP Travis. Ej, okay, men, det er ikke fjernet. Det er ikke fjernet, eller nej. Vil du fjerne det? Ja. Jeg tror, det var fordi, vi kom til at gøre det på samme. Det skal nok passe. Okay, nu er det fjernet fra ham. Men en sidste ting, vi lige kunne gøre. Hvis vi lige fucker alt op omkring ham. Det prøvede hans teammate jo. Så det prøver han altså også nu, hvor der bare spawner helt tilfældigt blocks udenom ham. Ej. Ej, han kigger så. Ej, det kommer til at spawne med ham i spawn. Gør det ikke? Det tror jeg, det gør. Hvad skriver? Han må skrive et eller andet. Det ligner ikke, der er noget ved ham. Jo, det gør det. Vi får se, hvordan han bugger ned på bunden. Det er fordi vandet laver sig om. Han kan ikke komme op igen nu. Ej. Nej, hvor er det tageligt. Og der sker ikke engang noget, hvis vi eller sådan fjerner det fra ham. Skriver han. Og så lader vi også spinne på ham. Og så sætter vi... Så er han rigtig gang. Så sætter vi high jump på ham. Ej, han blev kigget. Men hvad? Ej. En hjælper, der bliver kigget for heks. Det virker mærkeligt. Det synes jeg også. Lasse, jeg har speed, jeg ved ikke hvad. Men hvad? Åh nej. Vent, er der en anden, der har fået... Julie? Jeg tjekker det. Ja. Jeg tror muligvis, vi kommer til at give ham der om virkelig meget speed. Nej. Ej, ham skulle da lige have sat det fra igen. Hvad hedder han? Han hedder It's... It's Yugi. Hej. Hvordan kan man komme til det? Ej, hvor er det dumt. Okay, jeg har et fjernet fra ham nu. Ups. Nå, men det er fint nok, så kan vi da godt show ham, hvis vi lige kan finde ham igen. Han er der. Så fucker vi lige alt op for ham omkring ham. Nu spawner de der random blocks. Ja. Det er så også den sidste troll, det her. Det bliver altså det aller sidste for den her video. Ej, jeg håber ikke, han løber ud på PP. Han må blive stoppet. Tænk, hvis han dør for det. Ej, nej. Okay, han blev kigget. Fair nok. Ej, Julie? Nå? Hvorfor har... Julie? Alle tager det af mig. Nå ja, undskyld. Jeg skal bare lige... Jeg skal bare lige se, om det virkede. Ja, du skal bare lige se, om det virkede. Ej, hvor er det irriterende at kigge på. Julie! Nej! Nu flyver der bare en flagermus rundt og en usynlig... Nej! Julie! Nu kommer alle efter. Ej, hvor er det dumt. Okay, men jeg tror bare, vi vil sige tak, fordi I gør så med på den her video. Hvis I nåede den, så skal I smide et kæmpe like og subscribe til kanalen. Det vil jeg i hvert fald sætte kæmpe stor pris på. Og så ses vi altså bare i næste video, alle sammen. Hej. Vi ses.